Så har Bilexpressen simpelthen købt en bil, og vi har valgt at købe en Alfa, fordi at, det synes vi skylder. Den her bil, det er en af de slags biler, som vil rulle til skrot, hvis skrotprisen den var en lille smule højere, end det er. Lad os lige kigge på den. Det er vi smukt så. Der er jo rusthister til, det skal vi nok bestyre på den, men den er en ældre kendt. Dørene er lidt forskellige farver. Det betyder bare, at den tidligere ejer han har haft et humoristisk salg. Det er jo et meget godt tegn. Hjulene, det får vi også. Der er vinterdæk på den. Det er jo meget vigtigt. Ellers så ser det faktisk meget fint ud. Der er de originale skørter og det der skal være. Og så ved vi, at det blev placeret til 7 for eksempel. Og det har vi fundet ud af, hvorfor. Det er simpelthen fordi, at det her baglygteglas, det er revnet. Og det må det altså ikke være. Det er det eneste, der er galt med den her bil umiddelbart. Det skal vi nok få styr på. Udstødningen har vi også lige tjekket. Hvis man gør sådan her, så sker der ikke noget. Og det er rigtig godt. Der kommer ikke noget røg ud, eller det vil sige, det gør der, men det er hverken hvidt, eller blåt, eller sort, eller noget af det der farlige, som det ikke må være. Så det er også i orden. Dørene har lidt problem med at lukke. Men det har vi også fundet ud af, hvorfor. Det er simpelthen fordi, de her hængsler, de bare skal lige skubbe til. Så virker det ikke. Kabinen, det er jo det flotteste på den her bil. Prøv at se en gang. Velursæder. Hvad er det, italienerstil? Lidt imiteret træ på panelerne her, og så har vi været det meste igennem, og det virker, altså blinklyset virker, og radioen virker ikke, det er også lige en vej, den ryger også ud. Koblingen har også det problem med at, altså man skal starte den i første gear, det kan godt være lidt problematisk, men det skal vi nok løse. Den koster 5.000 kroner den her, men den skal vi nok få ned, det er helt sikkert. Så følg med i Bilexpressen nummer 4, fordi der tager vi den her bil, og sætte op på en lift og finde ud af, hvad vi skal lave. Det er rigtig flot, så følg med, ikke?